Vida som sikkerheds- og trafikchef, var tidligere i Spitske som sikkerheds- og chef og projektleder. Og der lærte vi Bakke at kende og har brugt det lige siden faktisk. Og været rigtig, rigtig glade for de gode produkter, en hurtig service og nogle rigtig gode priser. Så det har så betydet, at da jeg så skiftede til Workwear i 2010, så ville jeg rigtig gerne have med. Det lykkedes over alle forventninger, og nu står vi så her i det nye domicil. Så det er jo fantastisk sted, og lover rigtig godt for Bakkes fremtid, og selvfølgelig vores. Ja, man kan sige, efter jeg kom til, så har vi jo så opkvarteret samarbejdet, sådan, så vi har fået City-containing med ind også, og vi har fået alle de andre Moreco-pladser med ind også, både på Fyn og Ildbjerg. Netop fordi vi havde et udbud i gang om at finde en rigtig leverandør arbejdstøj, og der har vi jo været ude og spørge en 2-3 forskellige fødder også. Og da vi så kendte jer i forvejen, så var I selvfølgelig med i spillet og vandt både på kvalitet og service og pris. Jeg tror på 10. år står jeg for udlevering af uniformer til ca. 400 chauffører. I 7 af de 10 år, tror jeg, vi har handlet sammen med Bakke. I leverer til tiden. Tøjet har en fin kvalitet. I mit firma, der skal chaufførerne jo ofte starte dagen efter. Og der er I meget fleksible med, og jeg ved ikke, om I tryller eller hvad I gør i Bakke, men jeg mangler ikke nogen tøjeffekter på mit lager i hvert fald. Vi har handlet med Bakke i 5-8 år. Det bedste ved at handle med Bakke, det er, jeg synes, de har gode priser. Kvaliteten er i orden, og hvis den ikke er, så løser vi det. Hurtig levering. Så er det vældig, vældig rart personale. Ja, så er der rart. Jag är avdelningschef på Arena Norden i avdelning Syd i Göteborg. Vi arbetar med att samla in hushållssopor i kommunerna. All hushållsinsamling. Det är lätt att komma i kontakt med Bakke, bra service, snabb leverans och bra priser.